Bag lov nummer 3, der finder vi andel energi og et trick, der får deres kunder til at tro, at de er bundet, selvom de ikke er det. Andel energi er Danmarks største elselskab. De kan da umuligt gøre noget galt, kan de? Der må jeg desværre skuffe dig. De har gennem tiden benyttet sig af masser af tricks og har fået utallige påtaler fra staten af. De har i dag ryddet lidt op i tricksene og gør det meget bedre. Dog er det nu ophavsmand til et nyt tricks, som mange andre elselskaber allerede har kopieret. Andel Energi skriver, at du kan opsige din aftale med 1 måneds varsel til udgangen af en måned. Det der står. Det er det der står. Hvad betyder det? De skriver endda i en pop-up. Du kommer til at betale for minimum 2 måneder. Overskriften er endda bindingsperiode. Men det er faktisk værre end en binding, da den ikke udløber. Man skubber bare de 2 måneder foran sig konstant. I Danmark skal man som elkunde faktisk slet ikke varsle sit gamle elselskab, når man skifter. Og dermed så lever Andels Energis metoder ikke op til reglerne for at skifte elselskab i Danmark. I elleveringsbekendtgørelsen står der: kunden skal aftale skiftet med sit fremtidige elselskab. Du tilmelder dig hos dit nye elselskab. De anmoder om skiftet. Og Datahubben, som er Energinet og statens system, de skifter dig over som elkunde til det nye elselskab. Du tilmelder dig altså bare hos dit nye elselskab. De skifter dig over. Og det sker oftest fra dag til dag. Du skal ikke varsle dit gamle elselskab. Andel Energis måde at formulere det på. Giv et billede af en binding, der ikke lovligt kan håndhæves. Sørg for at vælge et elselskab, der ikke gør processen mere besværlig, end loven tillader. Følg med i det snydkalender hver dag i december, og få afsløret, hvordan elselskaberne snyder deres kunder. Du kan allerede nu gå ind i Minstrøm-appen eller på strømlinjen.dk og se i listen om dit elselskab er der banditterne.